Hej og velkommen til. I dag skal jeg starte en lille vlog, og det er ikke fordi det er noget specielt, eller det er det, men det er på grund af Fie Larsen. Og det er fordi der har været en YouTuber, som der hedder, og det er fordi jeg har min iPad, som der hedder Justin Borg. Og det er en pige, som der så har snakket om Fie Larsen, om hvor meget hun hader hende. Jeg har aldrig brudt mig om de her videoer, hvor man skal svine andre til at sige, jamen fuck dig, du gør det, og bla bla bla, og sådan noget. Og jeg har også snakket om før, at hvis man er på YouTube, og man siger nogle ting til folk, og sådan noget, så skal man stå ved det, og det. Og det synes jeg, mange YouTubere har meget, meget svært ved, eller bare siger nogle ting, som der. Hvad hedder det, bare for at tjene penge, eller bare for at få en hel masse views og sådan noget mobning, er hun, Fie Larsen, åbenbart rigtig, rigtig meget inde i. Og jamen, jeg synes, det er stor respekt for, at hende her pigen har sagt sin mening. Hun er 13 år, og jeg er lidt ligeglad med, hvor gammel hun er internt, fordi det, hun, hvis hun har sagt sin mening som 10 år eller whatever, jamen så stadigvæk stor respekt. Altså, det er lige meget, det er, hvordan man siger tingene, og det, jeg synes så, det sådan lidt op og ned med de ting, hun siger, men mange tingene er måske rigtig nok. Jeg ser ikke Fie Larsen på nogen som helst måde, fordi jeg gider ikke danske YouTube. Jeg synes, dansk YouTuber er lort. Undskyld mig. Jeg synes, de er kedelige, de laver det samme og det samme. Det enten er det Minecraft, eller ja, sådan noget. Det eneste, som jeg ser faktisk, det er Dice, fordi han kommer op med sin mening ret groft, men han kommer ud med sin mening, og det synes jeg er super duper. Men det, som jeg så bliver en lille smule irriteret om, jeg synes, det er mærkeligt, at det er Fie Larsen, har så skrevet til hende et par gange med de her videoer, med at hun skulle se sig selv. Og det siger hun så, jo, jeg ser mig selv hver dag og sådan noget, og så siger Fie Larsen så det i denne her. At du laver denne her video, hvor du sviner mig til, siger mere om dig, end det gør om mig. Jeg siger, at har du set dig selv, som i, du skulle tage og kigge lidt på din indre værdier, før du træder på andre mennesker. Det er så rigtigt. Altså, man skal passe på med, hvad man siger ud til folk og sådan noget. Men jeg synes, det var fint nok, hvad hun lavede. Hun lavede den her video og det. Og jeg mener stadig, at jamen, hvis du ikke kunne lide den video, og jeg ville heller ikke prøve mig om, hvis nogen lavede en hate video eller noget. Altså, men samtidig, jamen, så det er din synspunkt. Jeg ved, der er folk, der godt kan lide det indhold, jeg laver. Og jamen, fortsæt den gode arbejde, altså bare lave skuespil af en eller anden. Det kan jo være, at du sidder pissur og ved at hive din røvhår ud og alt muligt. Jamen, så sid stadig og se, jamen jo, fint nok, du har lavet den her video, og det fortsætter du meget med. Du kan ikke lide mig, og fint nok, god dag, en eller andet. Like videoen endda, hvis det er det. Det har jeg også gjort en gang imellem, hvor folk har lavet en hate video. Så har jeg også liket. Det er fuldstændig åndssvagt. Og så, jeg ser ikke sådan en video selv, men jeg liker, hvis det er for sjovt. Ja, det er der nogen, som har lavet nogle sjove videoer. Der. Og jeg har også prøvet, hvor det er folk, som der har svinet mig til. Og det er heller ikke sjovt, altså det indrømmer. Men her kommer det, som jeg gik fuldstændig amok over. Jeg har sendt din forældre en besked, og så kan de snakke lidt med dig om mobning, for det synes jeg ikke hører hjemme. Jeg er helt helvede. What the fuck? Hun har sendt en besked til hendes forældre. Jeg kan ikke lige se logikken. Altså, skal hun så gå igennem alle YouTubere, som der har lavet en svineren på hende, og begynde at skrive beskeder til forældrene? Altså, klar dog din kamp selv. Hvorfor fanden skal du begynde at blande forældrene ind i det? Jeg forstår ikke lige den logik, at man begynder at snakke med forældrene. Det er jo ikke forældrene, som der. Jo, altså, det er forældrene, som lader skilt sidde ned og sige, det, sådan fungerer det altså ikke, og bla bla bla. Men stadigvæk, fuck forældrene. Det er dig, og så hende, som der åbenbart er i kamp mod manden natten. Gør det, som jeg siger. Skriv, fint nok, jeg har set din video, jeg bryder mig ikke om den, men altså, ikke engang det, du skal bare være positiv, i stedet for at gå ind i den der med, at du har skrevet til forældre. Glem det, altså, du kan ikke bruge det til noget, du er en stor YouTuber i forvejen, Fie. Altså, at der er så folk, som ikke bryder om de ting, som du laver. Fuck det, altså. Bare fortsæt det ud af, du står nok til, at du kan være ligeglad. Altså, det burde alle YouTuber gøre, de skulle være fløjtende ligeglade med, om der er nogen, som laver en sviner. Altså, jeg
Altså, det hjælper da heller ikke noget med, at Emil, Mr. Ecraft, en af mine venner, skal lige pludselig, åh nej, jeg er en dejskopi, nej, nu må jeg hellere lukke min kanal ned, fordi der er 10 kommentarer, som der skriver det. Død, det gør man sgu da ikke. Så det var i hvert fald bare en lille log, som jeg ville lave om det, fordi jeg synes, det er latterligt af de her synspunktsvideoer, som der faktisk er blevet til, jamen lad os svine andre YouTuber så meget til, som overhovedet muligt. Det er jo min synspunkt. Altså Dejs, han gør det på en god måde, men samtidig også en lidt hård måde. Det, jeg ved ikke, hvordan man skal lave sådan en video. Altså hvis det er en YouTuber, som man virkelig kan se nogle negative ting, altså en musikvideo eller whatever, jamen så er det jo en eller anden form sted en mobning video og sådan noget, og man skal passe på med, hvad for nogle video man laver, fordi der er altså folk, som der ser det, og måske ser det på en anden måde, og sådan noget. Anders Madsen har sagt det rigtig, rigtig mange gange, hvor han har sagt det, men jeg tager stoffer og alt muligt, og så kommer han om bag, hvor det bare er jokes og sådan noget, og så er folk gået rundt med nåle, og han skal ikke gå om bagved og stikke hinanden og sådan, og så har han sagt, nej, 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 det skal jeg ikke. Det her, det er det samme. Man skal passe på med, hvad man siger til folk. Så tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Så kan I selv skrive ned i kommentarfeltet med, hvad I synes om alt det her. Jeg er i hvert fald rimelig træt af det med alle de her videoer. Så farvel alle sammen.